2023 sluttede med fest og farver på aktiemarkedet. Det julerally, som vi troede på, og som vi havde købt os ind i, ja, det kom faktisk. Vi kan derfor se tilbage på nogle aktiemarkeder, som sluttede 2023 af med nye rekorder. Sagt med andre ord, aktier har aldrig ligget på højere niveauer, end hvad de gjorde omkring årsskiftet. Alt hænger sammen med de finansielle markeder, og derfor skal den primære forklaring på de stærke aktiemarkeder findes hos obligationsinvestorerne, uanset hvor tosset det nu engang lyder. For over de sidste måneder af 2023, ja, der vendte stemningen blandt obligationsfolkene 180 grader. Frygten for en strammere pengepolitik med højere renter i længere tid, ja, det blev afløst af forventningerne om snarlige rentesænkninger i både USA og Europa. Det medførte, at de lange renter de faldt, og det fik aktien til at flyve. Det store spørgsmål er nu, kan udviklingen fortsætte ind i 2024? Det tror vi godt, den kan. Selvom der i den grad er kommet noget mere optimisme ind i investorerne, så er vi ikke ude på overdrevet. Realismen er intakt, og frygten for recession, jamen den spørger altså stadigvæk lidt i krogen. Men kan vi få recessionsspøgelset drevet væk, hvilket vi tror på, ja, så bør der altså være potentiale for, at aktier vil stige, i takt med, at de sidste defensive investorer får købt sig ind i et fornuftigt 2024 vækstår. I porteføljen, der har vi ikke rykket rundt, og vi nyder faktisk bare, at vi fik sat kursen korrekt, og at vi fortsat styrer i den rigtige retning. Vi har således stadig flere aktier, end hvad vi normalt ville have. Samlet set, så holder vi fast i det positive outlook. Vi ser sandsynligvis ind i rentesænkninger uden en recession over 2024. Historisk så har det været positivt for aktier, og det forventer vi også kommer til at være tilfældet over det kommende år.